Til udstillingen, så har jeg jo prøvet at arbejde med at bygge den lejlighed op, som jeg er vokset op i Nansensgade her i København. Og det er jo en lejlighed, hvor jeg har boet sådan det meste af min barndom, hvor jeg har boet sammen med min mor og min søster, og min mor, hun havde en psykiatrisk diagnose, som jeg hedder schizofreni. Og så har jeg prøvet at bygge en scene op, hvor de her ting, som det her barn, som jeg har oplevet, har udspillet sig. Så jeg har på en eller anden måde prøvet at genskabe noget af det, som jeg har oplevet. Både sådan rent fysisk, men det er jo også en fortolkning over, hvordan det har været at vokse op der. Hvordan rummen ligesom har taget afsmitning af den situation, som jeg har været i. Så jeg opfatter det som sådan en eller anden form for både rekonstruktion, men selvfølgelig også en fortolkning af den oplevelse, det har været at bo i den lejlighed og bo med min mor. Og ja, hvordan de der rum nogle gange sådan pludselig har ændret sig, og hvordan barnet har oplevet, at tingene ligesom skifter, og pludselig så er tingene måske meget reelle, men pludselig kan de skifte og få en helt anden form og blive helt anderledes. Gammel Strand er jo sådan lidt speciel, at den også har den der lidt lejlighedsstruktur. Man føler lidt, man træder ind i en mellemting mellem et udstillingsrum og et gammelt hjem. Så den har jo, så udstillingsrummene på Gammel Strand har jo allerede lidt af den der intimitet, der er at træde ind i et privat sfære, som jo passer meget godt til udstillingen. Her i udstillingen har jeg jo arbejdet med rummene på nogle forskellige måder. Der er nogle rummene, som jeg har prøvet at genskabe sådan meget, sådan som de var. Og der er nogle andre, hvor jeg har lavet nogle fortolkninger, hvor det ligesom om, at rummene de deler sig og bliver flertydige, eller det er ligesom, der er noget stuk, der pludselig selv bliver rummeligt. Der er nogle møbler, som selv får nogle nye rum. Så der kommer sådan nogle, hele tiden sådan nogle fordoblinger af rummene, ligesom om, at barnet oplever en masse andre ting, som det måske ikke helt forstår, som ligesom multiplicerer sig inde i hovedet. Og der er også nogle andre ting, hvor jeg ligesom har været inde og tage nogle afstøbninger af de rum, jeg har været i, de døre, der var der. Så der er også sådan en helt konkret afsmitning af de rum, hvor jeg boede, som jeg har prøvet at indarbejde i udstillingen. Så der er jo både sådan en, skal man sige, den der mentale omfortolkning inde i hovedet, som gør, at rummene ændrer sig helt, og samtidig sådan nogle helt konkrete sansninger, som ligesom næsten er sådan nogle nærsansninger af, hvordan det har været, og som jeg har prøvet at bringe ind i udstillingen. Så man både kan fornemme det der helt tætte på, og så også den psykiske eller mentale situation, det har været samtidig. Det er jo sjovt, at det der erindringsstof, altså jeg har også lige ved at male noget faktisk, som også er et maleri af noget af det her, men det er på en eller anden måde som om, at det er rendret, det har kaldt på en eller anden form for konkretion for mig, at tingene var fysiske, og så skal man sige, når jeg har skrevet om det, at så var det vigtigt at få de der sansninger med. Så det er også derfor, jeg tror, det er så vigtigt at have fået de der rigtige ting, den kop, som jeg kan huske, som jeg ligesom næsten stadigvæk kan mærke, eller ligesom måske, hvis man sådan tænker efter, så kan man mærke den måde, en drejeskive-telefon var på fingeren. Så den der fysiske dimension har været en meget stor del, tror jeg, af erindringsprocessen. Så derfor så var det vigtigt, at tingene på en eller anden måde var fysiske og var taktile, eller man fik den der form for fornemmelse af, at tingene kommer fra et rigtigt sted fra, og som har en eller anden form for erindring. Jeg tror også, for eksempel gipsen har taget afstøbninger af nogle døre og nogle vinduer, har jo den der sådan, at den har taget afstøbning af et rum, men den har også den der sådan helt, den modtager så meget det, der er, når man støber med den, sådan, er rundt omkring. Så den der form for afstøbning kan også ses som sådan en eller anden form for helt overført erindringsproces, hvordan man som menneske ligesom også tager får noget af den
form eller bliver afstøbt af det, de oplevelser og det miljø, man er i. Så på den måde, så synes gipsen er god til at udtrykke sådan en eller anden form for erindring af det, eller afsmitning af, hvad der har været. Jeg har jo hele tiden arbejdet i forskellige spor, og jeg har jo lavet både nogle malerier, der måske meget har handlet om rum, og så har jeg også lavet nogle installationer, hvor der har været sådan nogle mange private ting i, måske refleksioner omkring mit liv nu og her, og jeg har også lavet sådan nogle forskellige foto, hvor der også har været den der tidsdimension af noget skrift, der ligesom ændrer sig og bliver bygget om. Men jeg har ikke, og jeg har også skrevet sådan om nogle ting før, som har været mere erindret stof. Så jeg har haft den dimension i mit arbejde et stykke tid, men det første gang, jeg bruger det så konkret, altså og virkelig tager noget oplevet stof og prøver at lave det til et kunstværk. Det er jo klart, at der ligger jo altid en eller anden form for selvforståelse i ens arbejde, så på den måde så ligger der jo måske i ens værk jo hele tiden sådan en eller anden form for refleksion i forhold til, hvem man er og hvad man er. Det har jeg jo haft i mange af mine arbejder, synes jeg. Men det første gang, det bliver så konkret udtrykt. Men jeg håber ikke bare, det sådan ligesom peger mod, at det er mig som person, eller barnet som person, der har haft det splittet, men at det bliver mere sådan en form for lige så meget fortælling om, hvordan det er at vokse op i en kompliceret verden, eller at træde ind i et rum, hvor der er en masse erindring, og så har jeg taget udgangspunkt i min, men det kunne også være andre, der ligesom, jeg håber andre også ligesom kan sætte sig ind i, at tit når man erindringer, så er der også nogle forskellige ting, man prøver at bringe sammen.